men hvad er din holdning til sådan noget som kvinders internationale kampdag? Skal de slås med hinanden? Nej, hvor kvinder kæmper for deres rettigheder. Det er i dag kvinders rettigheder. De har alt for mange rettigheder allerede nu. Prøv at badeværelse for eksempel. Lad os tage badeværelse som et eksempel. Ikke? Der kan du se, hvor meget plads har du ude for dit badeværelse? Måske? Jo, jeg har det sådan. Ja, nej, vel. Du kan få lov til at få lige præcis en halv hylde. Så skal de have den anden halvdel af den hylde og alle de andre hylder. Og kanten er vasket, og kanten har toilettet, og underskabene og overskabene, og måske en kuffert, stor toilettaske med på gulvet, ikke? Og du kan, den der halve hylde, der kan du knap nok have det, du har brug for. Du har brug for blå Nivea, du har brug for en deodorant, du har brug for en tandbørste. Og de skal jo kraftigt have natcreme og dagcreme og eftermiddagscreme og 4 søndag i martscreme, ikke? Og deres ostehøvle og deres pizza. Der kan jeg så sige, at ostehøvle, det er jo ikke noget, der hører til toilettet, så der kan man... Der kan jeg så godt høre, at din samlever, hun måske døjer lidt mindre med akne end min gør, ikke? Og hvad fanden skal de bruge alt det vat til? Prøv at jeg er 50 år gammel, jeg har aldrig brugt noget vat, men hver eneste uge, man kommer hjem, så ligger en ny pakke vatrondeller der, og ligner en skiveskårende kæmpe tampon i regnfrak. Stop nu, det giver jo ingen mening, det der. Nej, præcis ingen mening, vel? Og det er derfor, jeg siger, at vi har ikke ligestilling. Og jeg ved i hvert fald, min samlever skulle hun prøve at fortrænge mig for bedreværelse. Så det er jo bare en lille kamp, du selv kan tage der. Hvorfor har du snakket med din samleverske om det her? Ja, selvfølgelig har jeg sgu det. Jeg har sgu da sagt det til hende, og hver eneste gang, så får jeg den samme gamle sang. 100, du er 50 år gammel, hvornår fanden flytter du hjemmefra? Og min far kommer fra og siger, tal pænt til din mor, for ham har hun fået knækket, ikke? Ikke mere kamp til dem. Nu er der kraftigt nogen, der må gøre noget. Nu er der nogen, der gør noget. Men's Room. Et mandschauvinistisk two-man-show af Hartmann og Chris. 18. til 29. oktober på Comedy Zoo. Ses.